Nu har jeg lært ordet. Jeg har lært et russisk ord. Zaluni Ugorets. Det vil jeg prøve at finde. Det har jeg sat mig for at finde. Zaluni Ugorets. Det kan blive svært. Zaluni Ugorets? Jeg не поняла. Zaluni Ugorets, но... Я не поняла. Zaluni Ugorets? Zaluni Ugorets? Zaluni Ugorets? No, no. Zaluni Ugorets? Что? Зайонный угрец. Нет. Нет? А. Ну, я и ленд стед. Ой, я лет, лет, лет. Элли стед. Зайонный угрец. Зайонный угрец. Я forstår det ikke. Jeg har altid fået at vide, at det her, de stammer fra. Jeg har ikke kunne finde nogen. Der er tøj og niggernak og ting til at børste sig med. Zaluni Ugorets. Zaluni Ugorets. Не пойму. Fish. О, Zaluni Ugorets. No. Нет. Nu er det dag 2, og jeg har ikke fundet noget. Jeg tror lige, jeg spørger... Zaluni Ugorets? No. Oh, damn. Sidste chance, jeg prøver her. Zaluni Ugorets her? Zaluni. Zaluni. Соленый. Есть зеленый, а есть соленый. Соленый. No? No here? У нас no. Нет. Мы вот. Мы вот. Это русские. Вот эти мои. Jeg kan mærke, at jeg er tæt på nu. Hvis det må være her et eller andet sted, så låne Ugorets. Det må være. Der er de, som er nødvendigt. Saltagurkerne. Saltagurkerne har holdt ikke efter. De er her. Langt dos. Den der, de ligner mest Arnes. Så har jeg fundet dem. Zaluni. Zaluni Ugorets. Jeg tror, jeg siger det rigtigt. Zaluni. Zaluni Ugorets. 3. 3 stykker. Sandheds time kommet. Nu skal jeg prøve den første russiske saltagurke. Jeg har let efter det dagevis. Nu er den her. Er klar? Sprød og god. Helt eddike. Bund, vand, salt, hvidløg, krondil. Næsten slå onkel Arnes. Men også kun næsten. Det har været en lang rejse værd. Saltagurkens hjemland. Jeg tror, der er flere her. Jeg må prøve at smage nogle andre typer. Zaluni Ugorets? Просто попробуйте. Просто угощайтесь. Спасибо. Пожалуйста. Вот эти еще есть у нас. Угощайтесь. Вот такие еще есть. Хотите острые? О, окей. Чили. Чили. О, именно чили. Около Арне kan lære noget. Jeg prøver. Gode de der med chili. Det kan man nok gøre. Lige ved siden af markedet med saltagurker har de placeret en kirke i saltagurkefarvet grøn næsten, hvor saltagurker bliver hyldet året rundt. Fantastisk oplevelse.